Hej og velkommen til Quiz for Liv. Her har du klikket ind til kvartfinalen i Last Man Standing sportsquizzen. Jeg har ikke så pokkers meget at sige her, inden vi går i gang, andet end like videoen, hvis I synes om den, og ser selvfølgelig rigtig gerne med til sidst og gætte med på det her lille quizspørgsmål, der kommer. Så har I mulighed for at vinde en måned gratis medlemskab på min quiz hjemmeside, Quiz for Liv, og et skud her på kanalen. Men lad os op til opgøret og se, hvem der bliver næste mand, der ryger ud. Rigtig god fornøjelse. Så sidder vi her igen i sommervarmen. Tredje opgør. Lad os kalde det kvartfinalen. Det lyder bedre, ikke, Morten? Jo, enig. Det kan være, du får lidt svært ved at knive dig med videre nu jo. Det tror jeg gør, ja. Du er lidt efter, men der er ikke noget afgjort endnu. I kan lige få en stilling, inden vi ser, om vi kan huske, hvordan det skal fungere det her. Om jeg kan huske mine egne regler. Jeg har jo sagt til, at jeg laver dem løbende, så jeg er jo forberedt. Men Jesper, du har 58 point. Claus har 48. Gustav har 40. Og Morten, du har 32. I får 3 runder igen, ligesom i de første 2 opgør. Jeg har stadig hjulet klar, og ligesom de andre gange, så kan der ikke komme 2 af den samme slags runde i et opgør. Første runde her i kvartfinalen. Vi spinner hjulet. Ser, hvad det kan blive til. Ja. Det kan den simpelthen bare finde ud af og give jer spørgsmål til en start. Fint nok. Yes, jamen så napper vi der bare en spørgsmålsblok til at lægge ud på. 9 spørgsmål. Skidt og blandet. I har stadig tallene stående af dem, der er tilbage. Der er jo gået 2 af runderne i forvejen. Og Morten, du får lov til at vælge og snakke højt til det første. Nu er vi jo nede i sådan et normalt almenquiz-turnering opgør. Så nu må vi jo se. Nu er det jo også kun bukkene, der er tilbage. Så må vi jo se jeres svar. Så kan I få svaret, når alle har sagt eller vist, hvad de har. Men Morten? Ja, jamen vi tager nummer 9. Yes. Og der er jo 2 point for rigtige svar her. I får spørgsmål nummer 9. Hvor mange individuelle VM-medaljer har Victor Axelsen vundet? Hvis der sidder nogen og er i tvivl, så er det altså badminton, det første. Jeg tror, alle fik skrevet, gjorde I ikke? Jo. Morten, hvad siger du? Jeg er i tvivl, så det bliver et skud på 3. Ja. Er der nogen af jer andre, der siger 3 også? Det gør jeg også. Ja. Jamen, så kan I få point. 3, det er korrekt. Så bliver det dig, Gustav, til at vælge. Yes. Så tager jeg nummer 27. Ja. Det er en af dem, der næsten kan gå ind under, jeg ved ikke om det er en obskur, men vi har alle sammen, jeg er sikker på, at vi alle sammen har spillet det på et tidspunkt. Det er et spørgsmål om bowling. Og der er valgmuligheder. For hvor lang er en bowlingbane fra overtrædelseslinjen til den forreste kejle? Er det 18,3 meter, 20,3 meter eller 22,3 meter? Og der er skrevet, så værsgo, Gustav. Jeg skyder på 18,3. Ja. Hvad siger I andre? Jeg har sagt 23. 18-3. 3 på 18,3. Det er 18,3, der er det rigtige, så I kan få point. Så må det være din tur, Claus. 35. Ja. Så skal vi over til noget ski. For hvilken kvindelig skicrossløber deltog for Danmark ved vinter-OL i 2010 og blev nummer 20 i kvalifikationen ud af de 35 deltagere, man røg ud runden efter? Er alle med? Det ligner det. Værsgo, Claus. Jeg ved ikke engang, hvad jeg er en rigtig sportsgren. Sofie Fjeldvang Sølling har jeg skrevet. Ja. Hvad siger I andre, hvis I siger noget? Jeg har sagt pas. Det samme. Jesper har det samme, så får I point. Det er korrekt. Sofie Fjeldvang Sølling. Jeg bliver så glad med Jesper, han så viser sit papir og skrevet det samme. Så kan I altid falde sammen, hvis det er. Ja. Hvis det ikke er rigtigt. Jesper, værsgo og vælg. Ja, nummer 5. Yes. Der skal vi til yndlingssporten, når vi skal over og have det amerikanske.
baseball. Hvilken amerikansk by kommer MLB-holdet Pirates fra? Ja, der blev vist skrevet. Ja, jeg mener, de er fra Pittsburgh, så det er budet. Er der andre, der har skrevet Pittsburgh? Der er Claus. I får point igen så. Det er korrekt. Og vi skal rundt til dig igen, Morten. Jeps, 23. Det er også lige til dig. Speedway. Måske. Danmark og Sverige deler førstepladsen for nationer med flest individuelle verdensmesterskaber i Speedway med 14 titler. Hvilket land er nummer 3 med 12 titler? Du får lov at snakke højt, Morten. Ja, jeg er i tvivl mellem to. Polen og USA. Jeg tror bare, Polen, det er bare for nyligt, de begynder at vinde. Så er der jo Hancock. Ja, det er sgu nok Polen, men så siger USA. Det er i orden. Hvad har I andre prøvet at gå med? Eller er der nogen, der bare ved det? Jeg går med Polen. Polen? Jeg har sagt Storbritannien. Ja, Jesper også. Men denne gang, der falder I altså sammen, Claus. Storbritannien er ikke det rigtige. Det er New Zealand, der havde været det rigtige. Gustav, du får lov at vælge. Ja, vi går med nummer 17. Så bliver det noget roning den her gang. Det handler om guldfireren. Hvor mange gange vandt guldfireren egentlig OL-guld i letvægtsroning? Yes. Jeg tænker, det er 2 gange. Hvad siger I andre? Jeg har sagt 1. Jeg har også sagt 2. Vi skal op på 3 gange. Okay. 96, 04 og 08. Claus, du må vælge. 33. Kommer vi sgu noget mere OL og et årstal. I hvilket årstal vandt Mark O. Madsen sin OL-sølvmedalje? Der blev skrevet. Ja, jeg tror, at det var i 12. Ja, jeg har også skrevet. Jeg har også skrevet. Jeg har noteret, at det er 2016. Jesper? Og med nummer 12. Vi kører OL-tema i den her spørgsmålsblok, I får valgt. Hvad hedder den nu 35-årige kanadiske tikæmper, som vandt OL-guld i Tokyo i 2021? Han var også en af favoritterne i tikamp til OL i Paris i 24, men efter 3 nedrivninger på sin første højde i stangspring, og dermed ingen point, valgte han at trække sig. Yes. Du får lov, Jesper. Ja, der lukker sgu ikke rigtig nogen navn op, synes jeg. Så det må blive pas. Er der nogen, der har skrevet noget? Ja, jeg har skrevet Wayne Gretzky, bare for at skrive en Canadier. Lige før du skal have 1 point for det. Han Jeg har også skrevet noget 3 gange, så. Han hedder Damian Warner. Hvad, jeg fik et point, eller hvad siger du? Lige om lidt. Nej, du har faktisk fået 2 i den her runde indtil videre. Tak for det. Damian Warner hedder han. Morten, du kan få lov at vælge. Sidste spørgsmål her i runde 1. Yes, nummer 15. I 1993 vandt Rolf Sørensen monumentet Liège-Bastogne-Liège. Hvilket hold kørte han for? Har du også skrevet, Gustav? Ja. Så får du lov at runde af, Morten. Ja, det aner jeg ikke, så jeg siger T-Mobile. Hvad har I andre sagt? Kan justere. Ja. Rabobank. Du får lavet en sammenblanding af 2 hold, Claus. Det ene havde været rigtigt. De hedder bare Ajustere dem der, men det var ikke dem, det er Carrera. Okay. Det er Carrera. Ja, men det er rigtigt. Okay. Ja. Ja, fair nok. Godt, jamen så var vi jo egentlig igennem første runde. 2 point til Morten og Gustav, 8 point til Jesper og Claus. Kan det købes? Billigt til salg. Desværre.
Jamen, vi napper bare en runde til. Så ser vi, hvad der kan ske ved det. Og ikke den sidste spørgsmålsblok. Så tager vi bare den næste. En liste. Liste 1. Så prøver vi med en liste, som I kender dem. Tredje gang I svarer forkert, så er I ude. Et enkelt point for at være rigtig. Og den kommer til at køre på skift. Stillingen vendt rundt, så det kommer faktisk bare til at være sådan, som I sidder her. Morten, Gustav, Claus, Jesper. I skal have noget Formel 1, og det er aktuel Formel 1. Så de 20 kører og 10 hold, der er i Formel 1 i den her sæson, kan hver udløse 1 point. Ja, det kan være 3 point er fint i den her runde. Og Morten, du får lov at lægge for. Ja. Det bliver kort, det her. Jeg siger Max Verstappen. Det er korrekt. Jeg rydder et af holdene, så tager vi Ferrari. Ja, det er god nok. Haas. Den er også god. Lando Norris. Ja. Det var fandme hurtigt, når hun tilbage. Ja, det bliver skud herfra. Jeg siger Audi. Audi er ikke med. Jeg siger Mercedes. Den er god. Så siger jeg Red Bull. Den er også god. Ja, Alonso. Det får du også point for. Ja, der siger jeg Porsche. Heller ingen Porsche, Morten. Desværre. Aston Martin. Ja, den er god. Lewis Hamilton. Den er også stadig med. Vi har et skud. Renault. Renault. Ikke med længere. Ja, fuck det. Chevrolet. De er desværre heller ikke her, Morten. En enkelt pind. Så siger jeg McLaren. Også god. Så skyder jeg på Bottas. Ikke med. Ja, jeg ved ikke, om han er med mere. Nico Rosberg. Men ikke. Williams. Med hold. Ja. Det får du point til for. Williams er god. Jeg prøver at skyde på Hülkenberg. Det giver et point, Claus. Der er sgu ikke så meget tilbage der. Og de navne, jeg har, de er sgu over the hill og færdige. Ligesom ellers andre. Så et eller andet bilmærke. Lamborghini. Så er du også ude. 2 point. Så er det heads up. Jeg tager Charles Leclerc. Den er god. Er der en, der hedder Sergio Perez? Måske. Ikke her. Er der Sainz? Tager jeg. Den er god. Er der en, der hedder Pastanaro? Eller noget i den stil? Ja, det er det, jeg siger. Pastanaro. Det kan jeg ikke finde. Nej. Så 4 point til dig, Claus. Så prøver jeg Alexander Albon. Eller Albon. Ja. Den er god. Yuki Tsunoda. Kan jo være, det er din vej tilbage, det her, Gustav. Ja, På slå af Claus og Jesper. Jeg sidder og memorerer de fra den her, hvad hedder det, Netflix-dokumentar. Jamen, den er god nok. Med Yuki. Ja, spørgsmålet er bare, hvem der stadig er med. Så er der også en... Hvad fanden er der nu? Nej, så lad mig prøve på et hold. Sauber, jeg mener, de er tilbage. Det er de. Kik Sauber. George Russell. Det er rigtigt. Det er jo lidt, der ikke lige er en dansker med jo.
Øh, Han var nok røget i første runde, tror jeg. ja, det tror jeg også. Jeg kan sgu ikke huske flere af det der. Altså holdene. Hvad fanden er der? Jeg kan ikke huske det der Red Bull, de har sådan et farmerhold, som hedder Toro Rosso før, men jeg kan ikke huske, hvad det hedder nu. Nej, jeg må nok sige pas. Jeg tror ikke, jeg har kigget flere. Altså helt ud? Ja. Okay, det er stærkt nok. Du skal slet ikke have nogen skud på noget. Nej, for jeg har ikke lige nogen sådan... Nej. Jeg er ikke rigtig tæt på nogen navn. Det er i orden. 11 point. Flot. De 2 hold, der manglede, det var Alpine og det farmerhold, du snakker om, de hedder Racing Bulls. Så var der nogle kørere. Jeg kender heller ikke rigtig nogen af dem jo. Jeg ser det heller ikke, så det kan være, jeg ved ikke, hvordan man skal udtale halvdelen af dem sikkert. Andrea Kimi Antonelli, Oliver Berman, Gabriel Bortoleto, Jack Duhan måske, Duhan, Pierre Gasly, Isaac Hadjar, Liam Lawson, Esteban Ocon, Oscar Piastri og Lance Stroll. Stroll. Så igennem den, der var 1 point til dig, Morten, 2 til Jesper, 4 til Claus og 11 til Gustav. Så nu har Jesper 68 point, Claus har 60, Gustav har 53 og Morten 35. Sidste runde her i kvartfinalen. Det kan ikke blive en liste, det kan ikke blive en spørgsmålsblok. Så der er 3 andre, det kan blive. Blandt andet den sidste billedrunde. Hvis den lige sniger sig videre. Der. Nej, det gjorde den ikke. Hvem mangler? Yes, hvem mangler? Her skal vi have fat i nogle forskellige top 3'ere. I kommer til at få en given top 3. En af gangen, hvor der mangler en. Det svar skal I så komme med, hvad der mangler. Hvad eller hvem der mangler. Det giver 2 point for et rigtigt svar. Og det er kun mandesport hernede af. Så er det opklaret. Og så er vi over det en gang for alle. De her 10, det er kun for mændene. Så i den første, det er fodbold. Og top 3 i denne sæson i Ligue 1. PSG blev nummer 1, Marseille blev nummer 2. Hvem blev nummer 3? Det kunne være, du bare kan få lov at snakke højt til den første. Så kører vi rundt sådan. Jeg kan også snakke højt hver gang, så får jeg lidt ud af den her runde. Det kan vi også. Alle har skrevet. Ja. Hvad siger du, Morten? Det bliver et skud på Monaco. Har I andre skrevet Monaco? Det har Jesper. Monaco er korrekt. Kæft, kan du mærke, Gustav? Nu ender det. Du er på vej ud nu. Ja. Jeg kan mærke pustet. De første 9, det er faktisk alle sammen fra 2025. Det er aktuelle top 3'ere. Det er kun den sidste, der er en gammel. Toeren, det er i håndbold. Det er håndbold-VM for herrerne i år. Danmark vandt. Frankrig blev nummer 3. Slog Danmark i finalen. Jamen, så snak højt, Morten. De andre har skrevet. Ja, nu kommer jeg sgu helt i tvivl. Men om det er Sverige, er det ikke en gentagelse af OL-finalen? Jeg siger Tyskland. Hvad har I andre skrevet? Nå, så er det ikke rigtigt. Måske. Jeg veksler lidt jo. Jeg har sagt Spanien, men det er ikke rigtigt. Det var Kroatien. Nej, ja, selvfølgelig. For helvede. Ingen point. Næste top 3. Morten får lov at snakke højt på, og vi andre kan være statister til. Det er cykling. Paris-Roubaix i år. Mathieu van der Poel, han vandt. Mads Pedersen blev nummer 3. Hvem blev nummer 2? Og der er skrevet, Morten. Yes, jeg aner det ikke. Så hvis man er i tvivl på et cykelspørgsmål, så siger man jo bare, tag dig i Pogacar. Er der nogen andre, der har skrevet det? Nej. Nej. Så er det kun dig, der får point, Morten. Pogacar blev nummer 2.
Ej, hold nu kæft. Ej, hvor åndssvagt. Et af de få løb, han ikke har vundet i år, dem han Det stillede ved op i. Yes, jamen, så er vi tilbage i fodbold, og et trin ned. Championship. Leeds, de vandt. Sheffield United blev 3'er. Hvem blev nummer 2? Så er der vist skrevet. Ja, jeg tror, det er Burnley. Burnley. Det er Yes. korrekt. Det har alle skrevet. Stærkt. Femte, top 3. AVM i ishockey i år. Schweiz, de blev nummer 2. Sverige blev nummer 3. Hvem blev verdensmestre? Jeg tror, der er skrevet. Morten. Ja. Jamen, jeg kommer ikke på noget andet. USA. Hvad har I andre sagt? Tak, Claus. Så og sagt USA. Så USA hele vejen rundt, det er korrekt. Så er det blevet tid til noget badminton. All England. Hvem vandt All England? Fordi Li Chao Hoa blev nummer 2. Og dem, der tabte i semien, det var Li Shifeng og Alex Lenier. Eller Lenier. Der er skrevet, Morten. Ja, det ved jeg jo kraftedeme godt. Jeg skal selvfølgelig bare sige det. For helvede, det var ham der ligger nummer 1. Hvad fanden er det, han hedder? Ej. Jesper Vestergaard. Ja. Var det ham, der vandt All England? Nej, hvor er det dårligt. Hvad fanden er det, han hedder? Ej, det er skidt. Det må blive en pas, så jeg kan fandme ikke huske, hvad han hedder. Jeg siger bare Nishimoto. Jeg ved godt, det ikke er ham. Ja. Er andre kommet med nogle bud? En gruppe ned for neden. Jeg skrev Anders Antonsen. Ja, vi skal godt skrive noget. Hyugi, for helvede. Hyugi er korrekt. Så er det tilbage til fodbold. Og Bundesligaen. Bayern vandt. Leverkusen blev 2. Hvem blev nummer 3? Der er skrevet, Morten. Ja. Jeg mener, det var en overraskelse, men jeg kommer ikke på, hvem det var, så jeg siger Red Bull Leipzig. Hvad har I andre sagt? Frankfurt. Frankfurt. Jeg skal Dortmund. Ja, Frankfurt, det er korrekt. Så er det tennis. Det er jo lige nu, det er jo gået lidt inden jeg lavede det her, eller siden jeg lavede det her. Men ATP-ranglisten, 26. maj i år, der lå Jannik Sinner nummer 1, og Alexander Zverev blev nummer 3. Hvem blev nummer 2? Der er skrevet. Ja, jeg siger Alcaraz. Ja, hvad har I andre sagt? Jeg har sagt. Hele vejen rundt, det er korrekt. Så det næst sidste, det er Basketligaen i Danmark. Bakken Bears vandt, Rapids blev nummer 2. Hvem blev nummer 3? Ja. Værsgo, Morten. Tak. Inden jeg svarer, så skal jeg lige vide, hvis nu det bliver uafgjort med mig og Gustav, har du så en sådan spørgsmål klar? Det bliver ikke uafgjort mellem dig og Gustav. Okay, jamen, så passer jeg. Du vil ikke sige et baskethold? Ja, jeg kan kun de 2 der. Nå, det er i orden. Hvad siger I andre? Jeg skal jo Horsens. Ja. Der er mangel på bedre. Ja. Og så er der Randers Jeg Cambria nede på neden. Det er korrekt. Og den sidste, så skal vi skulle lige lidt tilbage i tiden. OL 100 meter for mænd i 92. Hvem vandt den? Frankie Fredericks blev nummer 2. Dennis Michel blev nummer 3. Hvem vandt? Skal vi give Morten lov til at runde af? Ja. Jeg siger, hedder han ikke Christopher Pauls? Hvad siger I andre? Glenn Ford Christie. Det tror jeg bliver glad.
Fort Christie, det er korrekt. Det var da ærgerligt, Claus, du lige præcis er gammel nok til at se det, tror jeg. Lige nøjagtigt måske kan huske et eller andet derfra. Ja. Jamen, igennem sidste runde, der fik jeg noteret 8 point til dig, Gustav, 10 til Claus og Morten, og 16 til Jesper. Ja. Der bliver nikket. Skal vi se, om jeg også har lagt det rigtigt til så hernede. Det er ikke sikkert. Jeg har Jesper på 84 nu, Claus på 70, Gustav på 61 og Morten 45. Hvad? Ej, er det underkendt? Ingen højere protester. Nå, så må vi jo desværre sige farvel til dig, Morten, på denne omgang. Jeg takker for at få lov at være med så langt. Og Det har jeg ikke regnet med. Og tak for deltagelsen. Godt kæmpet, og stærkt lige at lave 10 point til sidst. Tak. Så kom vi igennem kvartfinalen endnu en gang. Tusind tak for deltagelsen, Morten, og skide godt kæmpet. Jeg er sikker på, at du gerne vil være med til en ny omgang på et tidspunkt. Lad os hoppe videre til offentliggørelsen af vinderen fra seneste videos quizspørgsmål. Denne gang der blev det Bente Winther Åberg. Bente, hun vidste, at det er Benjamin Franklin, der har opfundet lynaflederen. Kæmpe tillykke med det, Bente. Du har vundet en måned gratis medlemskab på quizforliv.dk, som du er medlem af. Så jeg skubber bare din næste betaling i en måned, og så skal du have et kæmpe skud her, og tusind tak, fordi du quizzer med. Vi sætter gang i en ny konkurrence, hvor I har mulighed for at vinde det samme, som Bente hun lige har gjort, og det gør vi med det her filmspørgsmål. For i hvilket årstal havde filmen Titanic premiere? Hvis du ved det, eller har et bud på det, så skriv det i kommentarfeltet her under videoen, og så finder jeg altså en vinder blandt de rigtige besvarelser til næste video. Og næste video, det bliver efter alt at dømme semifinalen i den her Last Man Standing sportsquiz, og så mangler vi selvfølgelig lige en finale bagefter, og så til jer, der ikke så gerne gider at sidde og se sport, så finder vi på noget andet. Men i mellemtiden, så må I som altid have det rigtig dejligt, til vi ses igen alle sammen. Hej hej.